Det, jeg vil se nærmere på i det her oplæg, det er først og fremmest, hvad kan internationale domstol gøre? Og jeg vil navnlig beskæftige mig med den internationale domstol og den internationale straffedomstol, og jeg vil komme tilbage til, hvad de har af kompetenceområder hver især. Men før vi kommer til det, så kunne jeg godt tænke mig bare helt kort at sige noget om, hvad folkeretten siger i forhold til statsbegrebet og spørgsmålet om, hvorvidt Palæstina er en stat. Først og fremmest så er det vigtigt at fremhæve, at inden for et politiseret juridisk felt, folkeretten, så er statsbegrebet måske det allermest politiserede. Det er et ekstremt kontroversielt begreb. Det er vanskeligt at tage stilling til rent juridisk, hvornår er der tale om en stat, og hvornår har en enhed en anden status. Det tætteste, vi kommer af en nedskrevet definition, det er i 1933 Montevideo-konventionen, som jeg altid underviser de studerende i på tredje semester, når de har folkeret, og det er sådan set ikke nogen specielt vigtig konvention. Den har ganske få medlemsstater, men den indeholder altså en oversigt over de kriterier, man kan lægge vægt på, når man skal tage stilling til, om der er tale om en stat eller ej. Og de kriterier, det er et bestemt territorium, en fast befolkning, en regering og så udenrigspolitisk handleevne og uafhængighed. Den internationale domstol, som vi kommer tilbage til om lidt, den har historisk set været ekstremt tilbageholdende med at tage stilling til, om en enhed udgør en stat eller ej. Det kunne vi for eksempel se i domstolens rådgivende udtalelse fra 2010 vedrørende Kosovos uafhængighedserklæring, der fortolkede ICJ, altså den internationale domstol, den her spørgsmålet, der var blevet stillet til domstolen fra FN's generalforsamling, indskrænkende, ved at sige, at de skulle tage stilling til, om erklæringen var ulovlig, og så forholdt de sig kun til selve erklæringen, og altså ikke til, om Kosovo så var en stat, fordi erklæringen ikke var ulovlig. Så der var sådan en meget... Så domstolen undgik at skulle tage stilling til det materielle spørgsmål om Kosovos statsstatus. Det er omstridt, i hvilken udstrækning de fire betingelser i Montevideo-konventionen alle sammen skal være opfyldt på samme tid. Og der er også i den sammenhæng stor forskel på statsdannelse, altså etablering af en ny stat, og så spørgsmål om stater kan fortsætte eller ej. Jeg ved ikke, om nogen af jer følger med i de stakkels ø-staters, den skæbne, de går i møde i forbindelse med klimaforandringerne. Og et folkeretligt spørgsmål, som bliver mere og mere akut, er, kan man fortsætte med at være en stat, hvis man har mistet sit territorium? Men vi har tidligere set eksempler på, at man altså godt kan vedblive at være en stat, hvis man ikke har en effektiv regering. Det er Somalia et eksempel på. Så det er omstridt det her med, hvor stabilt skal man opfylde betingelserne. Et andet omstridt spørgsmål, det er spørgsmålet om anerkendelse. Altså, er andre staters anerkendelse en betingelse for, at man kan være etableret som stat? Og her er der to hovedteorier. Den ene betragter anerkendelse som en nødvendig betingelse for statsdannelse, og efter den anden teori, der er anerkendelse blot en slags bevis for, at statsdannelse allerede har fundet sted. I forhold til Palæstina, så er der pt. 138 stater, der anerkender Palæstina som stat. Det er ikke USA, det er ganske få EU-lande, og som vi også hørte Lykketoft sige, så er det altså ikke Sverige, men det er ikke Danmark, men Sverige anerkendte Palæstina som stat i 2014. Medlemskab af FN har traditionelt været et relativt håndfast bevis på statsstatus, og som I måske ved, så har Palæstina været såkaldt non-member observer state of the UN General Assembly, altså FN's generalforsamling, siden november 2012. Så altså en non-member observer state. Ikke en medlemsstat, men dog observatørstatus. Så jeg, altså, I får mig ikke til at sige håndfast ja eller nej til, om Palæstina er en stat, men vil nemlig i stedet for at dele ile videre til den internationale domstol i Haag. Her på billedet ser I Fredspaladset i Haag, hvor domstolen har til huse, og ICJ, som vi kalder den blandt folkeretsjurister, er FN's øverste dømmende myndighed. Den kan forholde sig til sager på to forskellige måder. Den kan enten afgøre en interstatslig konflikt, altså en konflikt mellem stater, eller den kan afgive rådgivende udtalelser, også kaldet på engelsk advisory opinions.
Retsforfølgning af individer, det henhører imidlertid under en anden domstol i Haag, som vi kommer tilbage til om lidt, den internationale straffedomstol ICC. ICJ, som vi beskæftiger os med nu, den kan kun tage stilling til konflikter mellem stater, og så kan den altså afgive de her rådgivende udtalelser, hvis en myndighed, der er kompetent til at stille et spørgsmål, og det er først og fremmest FN's generalforsamling, stiller domstolen et spørgsmål. Det er vigtigt at fremhæve, at det kun er stater, der kan være parter i de her sager, der vedrører konflikter. Det vil sige, at hvis man ikke er en stat, så kan man heller ikke anlægge en sag ved den internationale domstol. Selvom man er en stat, så kan man ikke anlægge en sag, medmindre den modpart, der er i den aktuelle sag, også accepterer domstolens jurisdiktion. Og det kan stater gøre på forskellige måder. Altså stater kan acceptere ICJ's jurisdiktion på forskellige måder. De kan enten gøre det ad hoc, når der er opstået en konflikt, så kan de henvende sig til domstolen i Haag og sige, at vi vil faktisk gerne have, at I sætter jer ned og vurderer den her sag og tager stilling til, hvordan den skal løses. Man kan også afgive en forhåndserklæring, hvis man kommer i en situation, hvor man er i konflikt med en stat, der også har afgivet sådan en forhåndserklæring, så kan ICJ tage stilling til sagen. Og endelig så findes der en række konventioner, der henviser konflikter til domstolen. Og for nylig har vi altså set et meget relativt kreativt eksempel på anvendelse af folkedrabskonventionen, hvor Ukraine har fundet anledning, med henvisning til folkedrabskonventionen, har indbragt Rusland for ICJ, og den sag baserer altså stadig. Og beskyldningen er, at Rusland har beskyldt Ukraine for at begå folkedrab. Så det er ikke en sag om et folkedrab, der har fundet sted, men at det er en i strid med folkedrabskonventionen at anklage nogen for folkedrab på tyndt grundlag. Tilbage til Israel-Palæstina. Siden sin oprettelse i 1946, så har ICJ i perioder haft ry for at afsige politisk motiverede afgørelser og rådgivende udtalelser. Men der er også forskellige eksempler på, at domstolen har udvist stor og måske overdreven forsigtighed i højpolitiske sager. Det kan jo for eksempel siges at være tilfældet i den førnævnte Kosovo-sag, hvor ICJ indskrænkede sin fortolkning for at undgå at forholde sig aktivt til statsbegrebet. I det lys, der er ICJ's praksis vedrørende Israel særdeles interessant. Den 8. december 2023, der bad FN's generalforsamling for anden gang ICJ om en rådgivende udtalelse. Den 8. december 2003. Sorry. Ja, og det var første gang. Det beklager jeg. Den 8. december 2003. Bad generalforsamlingen ICJ om en rådgivende udtalelse om lovligheden af den mur, som vi jo også har hørt omtalt tidligere, som Israel dengang var i gang med at bygge på det besatte palæstinensiske territorium. Allerede året efter, i 2004, vurderede ICJ, at muren var folkeretsstridig. Domstolen godtog ikke Israels henvisning til sikkerhedshensyn. Og da størstedelen af muren er opført inde på palæstinensisk område, så fandt ICJ, at muren er i strid med reglerne i den 4. Genève-konvention, der blandt andet regulerer besættelsesmagters adfærd. Alt byggeri på besat jord, udført af besættelsesmagten, er retsstridigt, og ICJ sagde også, og det er også væsentligt i forhold til den aktuelle sag, at det ville udgøre en de facto annektering, hvis muren og det regime, der omringer muren, bliver permanent. I forhold til tredje staters forpligtelse, så fandt ICJ, at de folkeretlige forpligtelser, Israel har overtrådt, er så vigtige, at de vedrører alle stater, og at alle stater derfor kan holde Israel ansvarlig for folkeretskrænkelsen. Men da der var tale om en rådgivende udtalelse, er Israel ikke bundet af den. Det vil sige, at Israel er altså ikke retligt forpligtet til at følge udtalelsen. Det betyder ikke, at udtalelsen ikke havde stor betydning, der fulgte massiv kritik af Israel i kølvandet på udtalelsen, men Israel var altså ikke retligt bundet af den. Sidste år, i december 2022, godkendte FN's generalforsamling igen en resolution med et spørgsmål til ICJ. Dengang der stemte knap 100 lande for, blandt dem bemærkelsesværdigt både Ukraine og Rusland,
og godt 50 heriblandt Danmark stemte blankt, og 17 stater stemte imod, blandt dem Tyskland, Canada og Australien. Og I kan se spørgsmålets formulering på skærmen. Jeg vil undlade at læse det op, men jeg vil fremhæve, at der denne gang er et separat spørgsmål om tredje staters ansvar, altså hvordan, hvad betyder Israels politikker og praksis, som del A af spørgsmålet handler om, for tredje stater, hvilke retlige forpligtelser medfører Israels adfærd for tredje stater. Det er formodentlig sandsynligt, at ICJ her 20 år efter sin afgørelse om muren, hvor dommerne altså anførte, at det ville være en de facto annektering, hvis situationen blev permanent, vil nå frem til, at Israels praksis i de besatte områder udgør en reel annektering og er i strid med den folkeretlige ret til selvbestemmelse. Selvbestemmelsesretten er, som det også fremgik af 2004-udtalelsen, en særligt vigtig folkeretlig regel, der indebærer en forpligtelse for alle stater til at gøre deres for at bringe den til ophør. Herunder ved ikke at anerkende situationen og ved at medvirke til ikke at opretholde den. Hvis vi så bevæger os lidt længere ud mod vandet i Haag, så finder vi den internationale straffedomstol, ICC. ICC er en helt anden type domstol end ICJ. Ikke bare fordi ICC har til opgave at retsforfølge individer for internationale forbrydelser, men også fordi ICC er baseret på Romstatutten, altså en traktat, og kun binder medlemslande. Der er pt. 123 medlemslande, og bemærkelsesværdigt så har Palæstina været medlem siden 2015. Så siden den 1. april 2015 har ICC haft generel jurisdiktion over det palæstinensiske territorium og den palæstinensiske befolkning. Hvis der bliver begået krigsforbrydelser, forbrydelser mod menneskeheden eller folkedrab på det palæstinensiske territorium eller af palæstinensere, så vil ICC kunne retsforfølge og straffe de skyldige. Israel er ikke medlem af ICC og bestrider ikke overraskende Palæstinas medlemskab, altså at Palæstina overhovedet har mulighed for at blive medlem, fordi Israel henviser til, at Palæstina ikke er en stat. Den 5. februar 2021, der afsagde Pre-Trial Chamber 1 i ICC en afgørelse, hvor de fandt, at uanset hvilken status Palæstina har efter den almindelige folkeret, så er Palæstina en stat i Romstatuttens forstand, og derfor omfatter ICC's jurisdiktion de besatte områder siden 67, nemlig Gaza, Vestbredden og det østlige Jerusalem. En måned senere, den 3. marts 2021, afgav den daværende ICC-anklager Fatou Bensouda en udtalelse, hvor hun fremhævede for det første, at ICC er en komplementær domstol. Det betyder, at ICC kommer kun på banen, hvis der ikke har fundet national retsforfølgning sted. Det vil sige, Israel kan altså sagtens gennemføre retsforfølgning for de her forbrydelser lokalt i Israel, og hvis det foregår på en rimelig måde, så har domstolen altså ikke kompetence. Fatou Bensouda understregede også, at efterforskningen vil være upartisk, den vil være objektiv, den vil udelukkende forholde sig til fakta og til jura, og hun fremhævede også, at den vil tage tid. Der kan gå lang tid, før vi ser en tiltale fra ICC i den her sag. Udover det, så vil efterforskningen indebære en række operationelle udfordringer. ICC har begrænsede ressourcer til rådighed, og hvis vi igen drager en parallel til Ukraine, så kan vi se, at der går det lidt stærkere. Der er stor opbakning til at støtte efterforskningen i blandt andet krigsforbrydelser i Ukraine. Vi har allerede set en arrestordre udstedt mod præsident Putin og den såkaldte børneombudsmand. Vi må forvente, at situationen i Palæstina vil være noget mere, at efterforskningen vil være noget mere langsommelig. Og selv hvis det viser sig, at der bliver rejst tiltale, for eksempel for apartheid, som Lise var inde på, så er det ikke givet, at det vil følge til dom. For at ICC kan gennemføre retsforfølgning, så skal de pågældende
skal befinde sig i Haag. De skal altså være fysisk til stede på anklagebænken. Man kan ikke retsforfølge in absentia ved ICC. Israels reaktion på den her efterforskning, som ICC-anklageren har indledt, var måske ikke så overraskende, at det er ren antisemitisme og moralsk og retlig falliterklæring. Man kan dog sige, at der er visse elementer af ICC's tilgang til det her, som i en eller anden udstrækning rækker en hånd ud mod Israel. ICC har understreget, at det her er ikke tale om en konkret stillingtagen til Palæstinas statsstatus efter den almindelige folkeret. ICC er, fordi Palæstina er et medlem, forpligtet til at åbne en efterforskning, når en medlemsstat henvender sig og anskueliggør, at der er fået internationale forbrydelser sted, og dernæst er man forpligtet til at orientere resten af ICC's medlemsstater. Og ICC siger, det er altså kun det, vi har gjort. Vi har åbnet en efterforskning. Vi forholder os ikke til det folkeretlige spørgsmål om, hvorvidt Palæstina er en stat eller ej.